Jeg er ikke særlig klog. Jeg er heller ikke hænderne skruet godt sammen. Og jeg er faktisk også rimelig dårlig. Så derfor så bliver det boksning. Simpelthen fordi, at de var ved at blive tykke. Vi levede meget bernæssovs og krebinetter hver fredag. Det er rigtig fedt, at han er blevet lidt fed. Det er Patrick, han går ned og spiser en belgisk vaffel, når han ved, hvor meget han skal tabe sig. Det er ikke okay. Jeg synes, at hunden er nemmere at holde styr på end drengene. Fej! Nej, jeg bliver sindssyg. Hold de fucking kæfter blandt udenom. Tonen i vores familie kan godt være hård. Det er humor for os.